I serien af TV Ishøjs hobbyprogrammer er vi nu nået til en hobby, der er lidt anderledes. Nemlig det at køre go-kart. Vi har mødt en ung mand fra Ishøj, der er ambitiøs omkring sin hobby. Du har en hobby, ligesom så mange andre, men den er lidt, din er lidt anderledes. Hvad er det for en hobby, du har? Ja, det er, jeg kører go-kart. Hvorfor lige go-kart? Det er sådan noget med fart og... Præcis, ja. Og det er det, man godt kan lide, ikke? Fordi adrenalin kommer lidt op at koge, og man må godt køre stærkt derude. Det må man ikke rigtig på vejene med. Ja. Hvad er det, der er fascinerende ved go-karten? Det er, at kampen er så stor, og man ligger enormt tæt. Og du skal faktisk ikke lave nogen fejl, så kører du for langsomt. Så det er 110% koncentration hele tiden. Og kan du ikke det, jamen så er du ikke med i gamet. Og så er jamen det er jo skægt og spændende, fordi det går stærkt, og så har man selvfølgelig også et godt kammeratskab, ikke? Du har et adrenalinkog. Det har jeg i hvert fald. Andre har det sikkert med andet, men... Ja, det har jeg, som jeg aldrig nogensinde oplevet før. Men hvor kom ideen fra til at skulle køre netop go-kart? Det var, at jeg var over på Ishøj knallerbane og startede derovre. Der var jeg over at se noget fødselsdagsløb derovre, og blev sådan lidt fascineret af det. Var så over at besøge dem derovre nu 14 dage efter, og snakke med dem derovre. Og jeg begyndte så at køre derovre i noget klubkart. I 50 kubik, som også var helt fin klasse at starte i. Og så har stille og roligt udviklet interessen for, at det skulle gå stærkere og stærkere. Og man fik mere og mere mod på det, efterhånden som man blev ældre og ældre også. Jeg kan ikke lade være at komme til at tænke på, hvad sagde dine forældre, da du kom hjem og sagde, nu skal jeg køre go-kart? Jamen, de synes, det var helt fint, ja. Altså, de havde helt fint med at rette rundt derovre og bruge min tid. Det var ingen problemer med. Der ligger lidt i blodet i familien i forvejen, så det er måske sådan en generations... Ja, det tror jeg da. Altså, da min far også selv har kørt, så var det også lidt interessant for ham og ligesom at få mig lidt frem eventuelt, ikke? Men hvor meget tid bruger du på sådan en sport her? Jeg bruger faktisk alt min tid. Altså træningen 3-4 gange om ugen, og så løb i weekenden. Så det er faktisk hele ugen, man bruger på det. Så det at køre go-kart, det er sådan en fuldtidsaktivitet nærmest? Det kan det blive i hvert fald. Altså, har man nogle ambitioner, så er det faktisk et fuldtidsjob, eller hobby, eller hvad man vil kalde det. Men man kan selvfølgelig også køre det for sjov. Tage ud og køre et par gange om ugen, eller en enkelt gang. Så... Hvor skal du nå hen med den her hoppe? Hvor langt stiler du om at komme? Jamen, jeg stiler mod og sigter mod både Jan Magnussen og Jason Watt om at komme op og køre Formel 1 til. Det er min store drøm, og det skal jeg nå. Er det klassen, man stiler mod, når man kører? Ja, det er det. Det er helt sikkert. Det er der ingen tvivl om. Dennis, vi er rykket over til din kart her. Kan du fortælle mig lidt om, hvad består sådan en af? Det kan du tro, ikke? Det første, det drejer sig ligesom om gassen og så bremsen her over til venstre, ikke?
ja. Som faktisk er noget af det samme som på en bil. Der er selvfølgelig bare ikke nogen kobling, som jeg kan forklare om lidt senere. Styretøjet, det er i grundprincipperne også præcis det samme som på en bil. Ja. Det er bare en del mere enkelt bygget op, for at gøre vægten lettere, blandt andet. Ikke? Er der ikke mere udveksling på, eller? Jo, helt klart. Altså, den her, den er jo noget sværere at dreje, end det er på en almindelig bil, ja. Hvor der er mulige former for hjælpesystemer, som servostyring osv. Men altså, selve grundprincipperne er præcis de samme. Ja. Her har vi så tanken. Jeg kommer til at tænke på, hvad kører sådan en kart på? Den kører på almindelig 98 blyfri benzin. Fuldstændig ligesom en normal bil derhjemme? Fuldstændig. Det eneste, der er forskel, det er, at vi skal køre med en olieblanding i. Fordi motoren den ikke har noget bundkar med olie i. Ja. Så det eneste smøring, den får, det er det olie, der ligger i benzinen. Okay. Så kommer vi ligesom op til motor og støjdunk. Støjdunken, det er for at minimere støjen. Ja. Det er simpelthen det eneste, den gør, det er, at luften bliver selvfølgelig suget ind her, for motoren skal bruge noget luft. Nu bliver suget ind igennem de her to rør. Luften kommer ind igennem her, ind i karburatoren, bliver blandet med benzin og så ryger ind i motoren. Og det eneste opgave, den har, det er at sætte støjen ned. Ja. Hvor meget larmer sådan en? Larmer cirka 110 dB. Det kan jeg godt se. Den skulle da helst ikke larme mere. Nej, så det er rigeligt. I hvert fald, det er helt sikkert. Så kommer vi op til motoren. Det er en direkte motor, som er lavet kun til go-kart. Ja. Det hedder en motor, som er lavet i Italien blandt andet, som har mange, har mange producenter af go-kart-motorer. Den har ca. 28 heste. Ja. Og det er rimelig meget ydeevne af sådan en totaktsmotor, når man tænker på, at karten plus chaufføren skal vare 140 kg. Det vil sige, at du har 28 heste til 140 kg. Så det er en god chat. Ja. Det er helt sikkert. Så kommer vi om til gearingen, som vi ser her. Kæden og gearingen. Det er den eneste udveksling, der er. Ja. Det er faktisk ligesom en bil også. Her er der bare ikke flere forskellige gear. Ja. Der er kun ét gear, man kan køre i. Og så er det bare derudad. Så kan man selvfølgelig skifte gearingerne til forskellige baner, og hvordan den skal køre, om den skal have meget optræk, eller skal have meget lang tid. Så skifter man så det bagerste gearhjul. Er det noget, man gør tit, eller? Ja, det er noget, man gør, ja, faktisk hele tiden. Ja. Det er det, afhængig af vejret og så videre, ikke? Det er så udstødningen, den her. Den har faktisk ikke så mange ben i. Det er bare et rundt rør, som er blevet sat på med et stop ind i midten for at minimere støjen også. Og for at der skal være en vis modstand for udstødningsgasserne til at komme ud. Ja. Og det er enormt vigtigt for totaktsmotorer, for at de skal yde det optimale. Så har vi så bagaksen. Det er direkte træk. Der er ikke nogen kobling på eller noget. Heller ikke noget spær. Det vil sige, sådan en kart, der løber hjulene samme hastighed hele tiden. Ja. Begge hjul. Det ene hjul kan ikke løbe hurtigere end det andet, hvis der er, man drejer i sving eller noget, ligesom på en almindelig bil. Kan det ikke give nogle problemer, når man så skal? Når man skal dreje? Ja. Jo, det gør det. Altså, hvis man kigger logisk på det, så er sådan en go-kart, den kan faktisk ikke styre. Nej. Men det kan den altså alligevel, på grund af, at man bruger en speciel teknik til at køre med. Man bruger meget vægten på en selv, og man bruger meget dækken til at køre med. Man kaster meget garden, så man bruger kartens fleksibilitet til at få karten til at styre rundt med. Hvis sådan en kart var helt stiv, så kunne den faktisk ikke køre, hvis det var et bræt. Nej. Det man har gjort, det er, at man har flyttet rundt på nogle rør og fundet en masse vinkler, som er gode selvfølgelig. Så når du for eksempel i et højre sving drejer til højre, jamen så skal det inderste hjul, det højre baghjul. Hvis du laver et højre sving, så skal det højre baghjul, det skal løfte sig. For ellers skal karten ikke køre rundt.
Så det er altså ikke med vilje, når man ser I far rundt derude, og I nærmest kører på to hjul en gang imellem? Nej, det er det faktisk ikke. Man skal selvfølgelig helst ikke helt deroppe, fordi så går det for langsomt. Nej. Men altså, man skal presse garden noget, så den giver sådan lidt i rammen, for man kan få den rundt. Så nu kan jeg ikke undgå at tænke på, at nu sidder jeg og ser Formel 1 derhjemme hver anden søndag. Der snakker de altid om hjulene. Ja. Hvem vinder på grund af hjulene? Hvad har sådan nogle hjul at sige på en go-kart? Det er næsten alt betydende, ja, på sådan en go-kart. Det er det, fordi gummiet her, det har selvfølgelig en hårdhed. Og efter hårdheden, så afhængig af hårdheden, så står du bedre fast. Hvis du står bedre fast, så kan du køre hurtigere gennem svingene. Kører du hurtigere gennem svingene, jamen, så kører du hurtigere på banen. Får du bare nogle gummi eller nogle dæk, som er lidt hårdere, jamen, så har du skåret 10 sekunder tiden. Det er jo ret meget go-kart, er det? Det er helt vildt, faktisk. Hvor mange forskellige typer dæk kører I så på? Der findes, altså i den her klasse, som jeg kører i, der findes et type dæk, eller to typer. Der findes et type, som vi kører mest med herhjemme, som er lidt blødere, på grund af banerne er lidt kortere, og vejret det er lidt koldere herhjemme generelt end i udlandet. Ikke? Ja. Det vil sige, at vi kører med nogle dæk, som er lidt blødere, for at karten står bedre fast, og for at gøre det lidt mere skægt. Ikke? Når vi så kommer til udlandet, så kører vi præcis på de samme dæk faktisk. Det eneste, der er forskellen, det er, at selve gummiblandingen, den er hårdere. Det vil sige, at du står lige så godt fast. På grund af i udlandet, der er det varmere, det vil sige, at gummiet bliver også det varmere, og det bløder. Og det bløder så, ja. Når du kommer til udlandet, der er lidt varmere. Ja. Der er ikke meget slid bag i, det må da være farligt at køre på, når det er vådt. Ja, det kan man ikke. Ja. Altså, hvis man kører regnvejr, så kører man på en helt anden type dæk. Ja. Som vi lige kan komme tilbage til. Men sådan sæt dæk her, det nu er de her ved at være slidt op. De har kørt en 50 omgange cirka. Det var nok ikke meget for at sætte dæk. Nej, det er det ikke. Det er helt sikkert. Ja, men hvis vi går her, der har vi det udstyr på. I skal også beskytte jer selv lidt, når I er ude at køre. Selvfølgelig skal vi det. Vi kan starte med at tage styrthjelmen. Der kan man også bruge en ganske almindelig knallerstyrthjelm. Men en ordentlig styrthjelm, det er en billig livsforsikring. Ja. Sådan ser jeg på det i hvert fald. Det her, det er sådan en gængs almindelig go-kart-hjelm, som kun må bruges til go-kart og bilsport. Ja. Fordi, som man kan se her, så er udsynsvinklen, den er enormt smal. Det her stykke, det er ikke særlig højt. Nej. Det her er noget med, hvis du kører bil blandt andet, så hvis der går ild i bilen, så bliver der ikke forbrændt på samme måde. Nej. Men det sker aldrig i go-kart. Og hvorfor folk de kører sådan en her, det er fordi man automatisk har lavet nogle forhåbninger om at komme videre til bilen. Så kan man spare de penge ved at købe sådan en hjelm med det samme, ikke? Så man vender sig til den. Præcis, ja. Det var så det. Så kommer vi over til kørehandsker. Der skal være læder på indersiden. På ydersiden der er det bare ganske almindelig filt af en art. Men indersiden der skal være læder på. Hvad grund skal der være? Hvis du kører banen, eller der sker andre ting, så du kommer ud fra en ulykke, så skal din det mest almindelige det er, at du sætter hænderne ned mod asfalten, ja, og så skal dine hænder så være beskyttet, og det er de så ved hjælp af læderet, ikke? Ja. Så kommer vi til skoene. Det er der faktisk ikke nogen krav om. Det eneste krav, der er, det er, at dine sko de skal gå op over anklen. Og så er det selvfølgelig en fordel, at gummien eller sålen den er enormt tynd, så du har så bedst forbindelse med gassen og bremsen. Ikke? Ja. Hvorfor er det, at de skal gå op over anklen? Det er et lovkrav for at skåne anklerne, der er det en rimelig vigtig del. Ikke? Ja. Det er simpelthen det. Så har vi køredragten her, som også er specielt lavet til go-kart. Som man kan se, så er den enormt tynd, let og bare det stemmende behagelige på. Ja. Ligesom at rende rundt i joggensæt faktisk. Men yder den så meget beskyttelse? Sådan den? Den er faktisk enormt stærk. Men det ser ud som om, at det er noget, der går i stykker lige med det samme, men dem slider man faktisk aldrig hul i. Mm.
det er en meget, meget, meget sjældent gang, det sker. Når jeg står og føler på nu, så vil jeg da ikke, jeg da ikke tænke mig at køre galt i sådan en der. Nej, det kan godt være, men altså de fleste gange, der sker aldrig nogensinde noget. Mm. Det er sjældent, meget, meget, meget sjældent, at der er et sammenstød, hvor der sker noget. Ikke? Ja. Og sker der egentlig noget, så ryger chaufføren ud af karten og rejser sig op, ryster en gang på hovedet, og så er han frisk igen til at køre. Det er altså yderst sjældent, der sker noget. Så kommer vi over til dækken, som vi snakkede om før. Det er også et sæt tørrestik, som sidder på karten nu. De er bare nye i stedet for. Og som man kan se, så er der faktisk ikke særlig meget gummi på, som du sagde før. Ja. Og som man kan se, så kan man sætte en negl ned, og man kan lave mærker i, så blev der gummi i forhold. Det er helt ekstremt. Det er kun dæk, som bliver lavet til go-kart. Ja. Og til den klasse, selvfølgelig. Man kan køre forskellige klasser, hvor der er forskel på dækkene. Men det her, det er det blødeste, man kan komme op i. Det der står bedst fast. Ja. Så kom vi over til regnvejret, ligesom hvor vi snakkede om regnvejret. Der har man en anden type gummi, som i de fleste tilfælde er blødere. Man har riller i dækkene, så man dræner vandet, ligesom på bilen. Ja. Så kører man på andre fælge, som heller ikke er særlig store, som man kan se der. Det er ikke ligesom på bilen. Nej, det er en anden størrelse. Præcis, ja. Men det hele, det er jo i bund og grund egentlig det samme. Den er bare lidt mindre, og så går den lidt stærkere. Det er den eneste forskel, der er. Ja. Så det er det. Med at køre go-kart? Jamen det gør man ved at... Jeg gik til den lokale knallerbane, og det virkede fint, og det er vejen frem. Går over til den lokale eller den tætteste motorcenter eller klub, der er, og så se på, hvad der er, og så melde sig ind. Og så prøve det. Til at starte med, der koster den næsten ingen penge at køre. Så vi skal ikke op og få mor og far til at betale 250.000 for at få lov at køre? Nej, nej, overhovedet ikke. Det er slet ikke aktuelt i den alder. Det er småbeløb, man snakker om. Altså nu som jeg spurgte dig om før, hvad dine egne forældre sagde til, at du skulle køre go-kart. Er det farligt at køre go-kart? Nej, det er det ikke. Selvfølgelig der er altid en risiko for, at man brækker en arm, får stuet en finger eller noget. Men det er der også ved at ride. Det er der ved så meget andet. Det er simpelthen så sjældent, at der sker nogle voldsomme ulykker. Man har altid en ambulance stående fast ude ved hver løb. Det skal der være, det er lovkrav. Og to læger skal der også være. Men den bliver faktisk aldrig brugt. Det gør den ikke. Jamen, nu sidder jeg bare sådan godt at gå forhold til, når man sidder og ser Formel 1 derhjemme. Det går temmelig voldsomt til sig en gang imellem. Men det er ikke de samme klasser, vi snakker om i. Eller samme. Nej, udgang. Altså det der er med Formel 1, det er, at du er spændt fast. For at køre ind i noget, du får et stød, så det stød, det går ud over din krop. I en go-kart, hvis du vælter rundt, så ryger du ud af go-karten, fordi du ikke er spændt fast. Og det er det samme som at stå op og vælte. Der sker aldrig noget. Det er så sjældent. Sådan noget, der sker. Nu kan jeg se, de far forbi herude. De ser ikke særlig stå ud for hurtigt køre sådan en go-kart. Altså, i de mindre klasser, der går de på sådan en bane som denne, går de omkring 80-90 stykker, og så stiger hastigheden selvfølgelig efterhånden, som du kommer op i de større klasser. Men hastighederne er ikke så store herhjemme på de baner, vi har, fordi de er så små. Den klasse, jeg kører i, der kommer man måske op på 120-30 stykker herude på sådan en bane som den her. Og det kan godt være, at det virker hurtigt, fordi go-karten det er en lille bil, men det er en vanesag som så meget andet. Men man bliver lidt farblind, og så ser man ikke det, og det er dejligt, ikke? Ja. Jeg sidder og tænker på, når du siger, at jeg kører 140, jeg er da sådan lidt svært ved at forestille mig, at jeg skulle køre 140 km/t med
med min kære bagdel siden under 5 cm over overfladen der, rammer man aldrig på? Jo, det sker da, jamen, fordi banerne er lidt ujævne, at man slider hul i sædet. Men det mærker man jo, og så går man ind og laver det, eller sætter et nyt sæde i. Og så gør man ikke mere ved det. Nu snakkede vi også før om det med at få sponsor. Jamen, altså, når du skal ud og finde sponsor, udover at give dem en annonce i jeres klub, eller hvad får de så ellers for de der penge? Altså, de får som køredragten, som vi så før, der får de jo reklame på køredragten. Der bliver lavet jakker, eller man får lavet nogle jakker, hvor der er reklame på jakkerne. Og som man går rundt med, når man er ude på banen, og bluser. Og når man kører til hoteller om aftenen, og så videre. På go-karten kan man få reklamer på hjelmen. På sidekasserne, som vi så, på frontskjoldet, på den forreste snudebille der. Og så på den vogn, som jeg kører rundt i. Transporterer karten rundt i til de forskellige løb. Der kommer selvfølgelig også reklamer på. Det er helt klart. Ja, det er jo ikke fordi, det er ikke meget go-kartløb, man ser herhjemme, jo vel? Altså, bliver det vist nok i TV også? Altså, til? Nej, det gør det jo ikke. Altså, ikke i forhold til, hvor meget der bliver kørt. Der bliver kørt hver eneste weekend herhjemme i Danmark. Mest over på Fyn og Jylland. Men der bliver også kørt en del her på Sjælland. Og ja, de fleste tilfælde, hvis du har råd til det, jamen, så kører du alle de løb. Hvis der bliver kørt løb fra den klasse, som du kører i, den weekend selvfølgelig. Ja. Hvor mange løb kører du på et år? Det afhænger selvfølgelig lidt af, hvor mange penge man har. Man gør alt for at komme ud og køre, det er jo klart. Fordi det er så sket, som det er. Men man ligger omkring 15-20 løb. Det er top, i hvert fald.